fra min ven Christians nye kanal. Den hedder Challenge Accepted, og ja, som navnet siger, så tager vi imod nogle challenge, og så prøver vi dem. Og i dag, der starter vi med den challenge, hvor du skal drikke 2 liter mælk på 10 minutter. Og det er letmælk det her, og det er ulækkert, men lad os gå i gang. Og jeg kan mærke det i min mund. Det er fuld allerede. Det er også alt for koldt. For hjertet skal det være. Så det er sådan en dejlig varm mælk, så du rammer. Er det hårdt? Ej, hver gang jeg browser, så smager det af fløde i min næse. Så det føles som om, der kommer sådan fløde i min næse. Min mave. Puke. Jamen, jeg føler lidt nu, når det er vores første video, så skal jeg gennemføre, men... God. Nu kom det. Det klarede vi så ikke alligevel. Nå, vi ses.